Hopper vi lige ud af dagens tema lige for et kort øjeblik og kommer med en opfordring. Pas på dine lommer, fordi sommeren er desværre højsæson for lommetyverier. Og velkommen til, Sonny Kagara. Du er ikke bare tryllekunstner, men du er også specialist i sådan noget tricktyveri. Yes. Og inden du begynder at negle alt muligt fra os og Cecilies halskæde og hvad filen ved jeg, så skal vi altså høre, hvorfor er det, at der er flere lommetyverier her om sommeren? Det er fordi, at folk har altså mindre tøj på, og så er det lettere for tyven ligesom at se, åh, han har pungen i baglommen, eller mobiltelefonen stikker ud her, og man har altså færre lommer og placerer sine ting. Og slet ikke store frakker med alle mulige lynlåser. Ja, de er væk, ikke? Lynlåser. Så når jeg har vinterpelsen på og muffen, så kan det være svært at se. Så kan det være svært at se, og at man gemmer sin pung der. Og så er vi jo mere udenfor os. Lige præcis. Så der er mange, der er mange flere situationer, hvor man og så er der mange søde mennesker, der kommer på ferie her for at fiske. Og fiske, og det er fiske. Okay. Vi har jo klædt os på til, at du skal komme, ikke? Det er mange ting. Nu er der jo noget, der er, det der er rigtig meget af. Det er for eksempel fodbold på storskærm, eller Tour de France på storskærm kan det også være, eller festival og koncerter og sådan noget. Cecilie, den dejlige dame, er nu her taget står til jeg festival. Med min taske. Det kunne være noget Paul Krabs, kunne jeg forestille mig. Mine fingre allerede. Hun står på og sender fodbold måske, og så sker der altså det her tyven, han kommer sådan bagfra. Når nu lynlåsen er sådan her, hvis jeg må skubbe til den her. Ja. Så lyner man altså op her. Ja. Og så kan man altså stjæle herfra. Det vil sige, du kan ikke se din egen lynlås. Men hvis nu du vender tasken om. Ja. Ja, det er jo meget enkelt. Sådan ja. Så kan du se lynlåsen. Det vil sige, så skal jeg hele vejen herover for at stjæle. Så derfor et godt tip er at sørge for at I kan se lynlåsen. Altså hold lynlåsen foran her. Okay. Og aldrig bagved. Så lige så snart den hænger på cafébordet, caféstolen, så kan man altså stjæle. Så man skal faktisk have den i skødet også, hvis man tager den af og sætter sig på en café eller sådan noget. Mm. Hele tiden, hvor man kan se hvor lynlåsen ender. For det går så stærkt, ikke? Det tager ikke mere end 3 sekunder, så har man stjålet. Se, nu skal vi lige gennemgå Nikolaj, fordi han er jo så i sommersuiten der. Hvis du stiller dig derover, Sonny, hvad er det så, hvis man er mand og dresset op på den måde, hvad skal han passe på? Han skal passe på sine yderlommer, så nu vil jeg have set før som syv, så kigger man lige, hvor han har taget mobiltelefon, eller han har betalt noget, og så har han fornemmelse af, hvor jeg har tænkt. Syvende har holdt øje med ham, ja. Og så vil jeg måske vide, at nu har du noget hernede, og så kan det være, at jeg kommer hen og siger, hey, kan du ikke hjælpe mig med det her, eller hvem er det næste i puljen, hvem er i kvartfinalen, ikke? Ja. Og så i og med, at man står her, så er man nede her, og så stjæler man altså mobiltelefonen sådan her, og det kan du ikke mærke. Så hvis nu vi lægger den ned her, og jeg kommer hen, og så siger, kan du hjælpe mig med det her, og adressen, hvor finder jeg det her henne? Ja. Så er man, altså så man fokuserer her. Ja, så er man fokuseret der. Og så det er ligesom stressende, det her kan være. Og så, hvis nu man er herinde, nu hvad har du hernede? Der er du nøgler. Se, så den giver man væk her. Se, bare ved, at man flytter fokusen her, så kan man altså stjæle. Hvor har du haft den her? Den her heroppe. Og så en telefon også her. Han har taget din telefon. Ej, du er strid. Har du pung på dig? Ja, det har jeg i baglommen. Hvor har du den? Den har jeg i baglommen, det kan jeg mærke. Okay, cool. Det man så vil jeg måske komme her og så sige, nå, men hvis vi lige gør sådan her og pung på pung. Ja. Og så går man faktisk efter det vigtigste her. Så hvis du tager den tilbage. Ja. Har du andet hernede? Det kan jeg faktisk tror ikke, jeg har noget. Okay. Hulebind måske, eller sådan et eller andet. Du har jo taget min mobiltelefon en gang, den kan jeg jo ikke tage igen, jo. Du har taget den igen! Ja. Vi har også været i tasken her. Er det din nøgle? Nej! Prøv en gang at høre her, hvis man nu står i det tøj, Nikolaj har på, og man skal beskytte sig selv, for jeg kan godt vende den her, så jeg kan se min... Altså, hvad skal Nikolaj tænke? Han skal sørge for ikke at placere sine ting. Nu stiller jeg mig midten, fordi så kan jeg... Ja, tak. Så han skal sørge for ikke at placere sine ting i yderlommen, fordi at der er det lidt at gå til, og det retter lidt selv. Så placere dem i yderlommen kan være en af reglerne, man bruger. Og hvis nogen kommer hen til, for det er også træls at møde medmennesker med mistro, at hvis nogen en turist har brug for hjælp, og så starter man bare med at stå sådan her, og vil ikke rigtig tæt på dem. Altså. Det, man skal sørge for, det er egentlig bare, at man ved, hvor man har sin ting. Så jeg har jo den her klassiske magiregel. Ja. Kan vi tale om den? Ja, lad os bare høre, hvad det er. Det er huskeregel, Man siger M-A-G-I, kan vi udsætte for det. M er i målgruppen. Og hvem er i målgruppen? Det er lige snart, man træder fra en dør, eller vi går rundt ind i Tivoli her, eller man er ude til en fodboldkamp. Så er man lige pludselig i målgruppen. A, hvordan er min adfærd? Render jeg rundt og flasher, jeg har en masse værdier på mig. Altså, hvis man går og taler mobiltelefon, så viser du også andre. Så viser du, at jeg har noget, ikke? Jeg har min pung her. Sådan, så siger, kom lige herover, mester, og så står du og flasher, du har en masse penge, og så gør du sådan her. Ja. Hvor mange øl skal du have? Ja. Og G står for gavebud, inviterer ind til gavebud, gratis til selvbord. Har jeg tingene i yderlommen af tasken åben? Og går jeg rundt, den helt åben? Præcis, ja. Så inviterer man indenfor. Eller lægger man nøglen under måtten, når man skal ud og handle. Ja. Og I står for investering. Har jeg investeret i noget information omkring, hvordan jeg passer på mig selv? Eller en alarm kunne det også være, ikke? Så det er magiringen. Ja.
Så det er godt, det er noget med at tænke sig godt om, når man derude. Ja, og altså, så det der med at være skeptisk. Hvis nu jeg kommer så tæt på, og nu ved jeg, at du har pungen der, så hvis jeg går ind i dig, så vil du mærke, åh, der har han taget noget her. Ja. Men hvis det er, at jeg er rigtig, rigtig dygtig, så går jeg ikke efter hele pungen. Så tager jeg kun det, som nu har betydning. Men hvordan kan du nå, og du kan jo ikke stå med fingrene nede i lommen? Du gjorde det før, da jeg gik forbi det, så der stjal jeg bare det kort her. Nej! Det, ja. Hvor er det strid? Ja, ja, så væk med den her. Og du har stadig din mobiltelefon? Ja, det antager jeg. Okay, fedt. Ja, ja, det har du. Okay. Godt, ja. Så du har bare, du er ikke nok med, at du har haft fingrene nede? Så havde jeg bare lige så hæver jeg bare det vigtige op, ikke? Og jeg havde den helt jydeagtigt i min baglomme. Ja. For den er trukket. Men der viser jeg, når jeg holder det her foredrag, så viser jeg altså, hvordan tyven arbejder, hvordan han fisker tingene op. Det er virkelig. Du har ikke taget det engang taget igen. Og det er da mit madkort. Så du kunne spise. Så jeg får intet at spise, jo. Så lad være det i inderlommen, så jeg passer lidt bedre på den i hvert fald. Okay, ikke noget i baglommen. Tusind tak, fordi du kom forbi og viste os, altså, hvor nemt det er faktisk for dem, der har fingerfærdighederne til det. Tusind tak. Ring til mig, hvis I vil have et billigt ur eller noget, så skaffe. Ja, tak skal du. Og du har lagt alt tilbage i min taske. Du har det. Ikke mere, vel? Jeg har stadigvæk mit. Det er godt. Vi skal tilbage til dagens tema. Tak. Ej, hvor er du streng. Du har det hele.